din holdning til trepartsforhandlingerne, Nikolaj Brun? Jamen, altså, jeg mener, at vi skal arbejde på helligdage. Fordi at hvis vi arbejder på helligdage, så skal vi også betale skat på helligdagene. Altså for helligdagene. Og det giver flere penge til staten. Og hvis vi så får udbredt skatten med helligdagene også, så skal vi betale mindre i skat. Det er nice. Hvad er din holdning? Altså, nu hører vi Nikolaj her, men hvad synes du? Jamen altså, jeg mener, at vi skal beholde arbejdspladsen i Danmark for at have noget mere solidaritet og fællesskab. Fordi vi gerne vil beholde vores arbejdspladser. Nej, det er godt. Det er jo så din mening, men vi skal herover til Martin Nøfald, som Jamen altså, jeg mener, at vi skal beholde arbejdspladsen i Danmark. Fordi jeg vil have, at vi beholder noget solidaritet og noget fællesskab. Så arbejdspladsen ikke rykker ud. Ja, men her så må jeg altså lige afbryde, fordi vi skal over til vores politiske ekspert, Bertil. Ja, men det bliver lidt svært, fordi altså, skatten den skal fandme sænkes. Vi skal lige kigge op. Ja, nej. Hvad vil du sige, hvis for eksempel sådan noget som Mærsk, Carlsberg, Lego, hvad vil du sige, hvis det rød ud af landet? Jamen, altså, det er jo mega nederen, hvis de gør det, fordi så mister vi sådan mange milliarder og sådan noget. Men hvis det er, at vi sænker skatten, så kan det være, at de ikke har lyst til at rykke ud af landet og gerne vil blive, fordi så er det billigere arbejdskraft. Okay, så. Og Nikolaj Bruns holdning er, at det er en god idé. Men altså, hvis vi sænker skatten, så rykker virksomhederne tilbage til Danmark, og så bliver der ikke så meget arbejdsløshed igen. Og så får vi en god økonomi. Jeg er enig med Nikolaj Brun. Nej, jeg er ikke enig med Nikolaj Bruns holdning, men at man skal arbejde mere, og så skal man jo også have mere i løn. Så det er også derfor, jeg synes, at virksomhederne de flytter deres firmaer ud til udlandet, på grund af, der er billig arbejdskraft. Du kan måske på en danskers løn kan du få 20 kinesere til at arbejde for den samme løn og i flere timer. Så det er derfor, enten skal skatten sænkes, eller så får vi sgu ikke så mange virksomheder her i DK, men altså, Danmark er også et dejligt land, og det er Polen også. Stop det her, Berkel. Vi vil give ord til den anden. Det er nemlig Martin. Jamen, jeg synes, det er helt unødvendigt, at vi sidder i den her situation. Hvis vi bare sagde, at vi ikke skulle arbejde på helligdagene, så ville intet af de her problemer eksistere. Yes. Ja. Jamen altså, jeg synes, det er helt unødvendigt at sidde i den her situation. Jeg mener, at hvis vi ikke skulle arbejde på helligdagene, så ville de her problemer ikke opstå. Ja, men altså, vi gider jo ikke det der skat. Der er ikke nogen, der gider at betale skat. Det er jo fucking nederen. Se på vores samfund nu. Det er jo helt igennem. Det er jo godt. Det er jo super. Det er som det skal være. Nu tager vi en måde. Det er virkelig, det er ophedet det her. Så går vi over til vores politiske ekspert, Berkel. Som Nikolaj Brun, det du siger, det er fuldstændig latterligt. Du siger, at skatten er... Ej, tag den nu med ro. Så, du må godt snakke. Skatten er ikke latterligt, fordi hvis vi ikke har skat i Danmark, så kan vi ikke tjene nok penge ind til staten. Og så får vi ikke som gratis, så får vi ikke sådan gratis læger og tandlæger og skoler, og så skal vi betale for alt det. Ja, men hvorfor skal vi betale for andres lægebesøg? Ja, du betaler også for dit eget lægebesøg. Du betaler også for dit lægebesøg. Altså, hvad så hvis ikke? Vi betaler for dine børn. En af gangen. Vi starter med Martin. Jamen altså, når du siger, at du vil snakke om skat der, du betaler også for dit eget lægebesøg, din egen børns skolegang og... Jeg bryder lige ind her. Nej, det gør du nemlig ikke, fordi det er mig, der overstyrer, og det gør Nikolaj. Ja, der kan. Top. Ja, snak så. Ja. Nu har du overfået ord. Ja, jeg ved ikke. Ja. Jamen, så siger vi, at vi går over til Nikolaj Berkel. Nikolaj Brun, se. Altså, hvis vi ikke har skat i Danmark, så skal vi betale alt. Så skal vi betale vores læge, vi skal betale tandlægerne og skolerne, og så skal det bliver lige så dyrt. Det skal der. Det lover jeg dig. Så det er, og, altså, så kan vi ikke tjene nok penge ind til kommunen, og så får vi ikke nok. Ja, altså, det må du se mig. Vi har mindre skat i Danmark, og vi har så mange kræftramte patienter, som vi har. Så for eksempel et skud insulin, hvis du finder det hurtigt, koster måske 100.000 kroner. Men det får vi betalt gratis, hvis vi betaler højere skat. Og så... Nikolaj, hvad synes du om højere skat?
jeg synes, det er en elendig idé. Altså, hvis vi bare begynder at arbejde på helligdagene og får bredt skatten ud, så kan vi betale det samme skat, men betale mindre. Men folk har jo også brug for nogle fridage. Ja, vi går lige over til Berkan her igen. Politisk ekspert. Kan du lige runde det af for os, hvad vi er nået til enighed med? Ja, for at opsummere, så mener Liberale Alliance, Nikolaj Bruns parti, at skat. Ej, den tager vi lige op. Her har vi politisk ekspert, Berkan Toptur. Kan du lige opsummere, hvad vi er nået til enighed med? Ja, for at opsummere, så mener Liberale Alliance, Nikolaj Bruns parti, at skattene skal sænkes og bredes ud, så vi kan få råd til mere arbejde. Men SF's, Martin Løfvalds parti, mener modsat, at man skal arbejde, hvis man har lyst at betale skat, så vi får råd til velfærd. Ja, og det var så alt det, vi havde for i dag. Tak de herrer, fordi I ville komme. Tak fordi I måtte. Ja, tak fordi I måtte komme. Ja, det var en stor fornøjelse. Ja, nu skal jeg komme væk. Og så må I glæde jer til næste uges episode af Debatten med de klamme. Vi ses. Ha' en god